fuld normering og flere ansøgerindstillinger. Det er resultaterne for fødegangen på Hvidovre Hospital efter en fokuseret indsats for afdelingens nyansatte og nyuddannede jordmøder. For et år siden der stod vi med en kæmpe udfordring, fordi vi manglede næsten 40% af personalet. Det var rigtig hårdt at gå på arbejde, når man ikke var dem, man skulle være, når man mødte i vagt. Vi havde rigtig mange vikarer, og det gjorde noget ved vores arbejdsmiljø og vores trivsel. Med hjælp fra to kvalitets- og udviklingsjordmøder skabte afdelingen et mentor- og kompetenceprogram for de nye medarbejdere. Programmet indeholder blandt andet mentorsamtaler, undervisning og en måneds systematisk introduktion med støtte fra en erfaren jordmor. Jeg bruger min mentor rigtig meget. De er der i stort set alle vores vagter, og de er rigtig gode at bruge, når det er sådan, at man har stået i nogle svære forløb, eller hvis man har oplevet noget, som er helt vildt godt, så er det rigtig dejligt at have en, man kan gå til og fortælle om sine oplevelser. Jeg føler mig tryg ved at gå på arbejde, og jeg glæder mig til at gå på arbejde, fordi der er nogle mennesker omkring mig, som jeg ved tager helt vildt godt imod mig og gør det til en sikker oplevelse at stå på fødestuen. Det er nu tredje version af programmet, som fødeafdelingen bruger. Det opdateres løbende på baggrund af medarbejdernes feedback. Så det har givet et kæmpe løft til hele afdelingen på alle fagområder, synes jeg. Det er ikke kun på jordmøderne, vi mærker det, men det er alle, som kommer og siger, at det har rigtig dejligt at være. Jamen, vi har helt konkret kunnet se, at det har haft stor betydning, fordi 78% af de jordmøder, vi ansatte i sidste omgang, de søgte hertil på grund af mentorkompetenceprogrammet. Jeg søgte job her på Hvidovre, fordi jeg havde hørt rigtig godt om stedet, blandt andet på grund af det her mentor- og kompetenceprogram. Afdelingen er stolt af at være nomineret til arbejdsmiljøprisen. Jeg er rigtig stolt over, at vi har en afdeling, der har sådan et flagskib lige nu, som andre kan være interesseret i, og vi vil rigtig gerne dele viden med andre.